Hej. Det er en video til jer, der ikke er nået forbi til åben dør hos mig i år 2012. Jeg havde rigtig mange besøgende lørdag 25. Det var rigtig godt rykke ind, og alle gæster, eller alle de besøgende, synes at have fået en spændende oplevelse ved at være på besøg i mit hvad kan man kalde det, kunst- og designatelier. Der var mange tapeter her, og der var rigtig mange, der var interesseret i tapeterne, og i det kursus, jeg også efterfølgende holder her. Og alle synes, at det var vildt spændende, det jeg havde gang i. Så det var også rigtig godt. Også min tekstilkunst var der meget fokus på, og folk var meget interesserede i at høre, hvad der ligger bag, og hvilke tanker og handlinger jeg har haft mig i udarbejdelsen. Mens jeg havde åbent dør, og det har jeg så stadigvæk i dag. I dag har der været, indtil videre har der været 7. Men her under åben dør, så er jeg gået og arbejdet på et tapet. Jeg har ikke fået lavet så meget, fordi der har været et godt ryk ind. Jeg har fået lavet. Men det har været spændende for folk også at se et arbejdende værksted, og hvad det er for nogle teknikker, jeg bruger. Der var rigtig mange, der også var interesseret i mine farver. Og måden jeg blandede farver på, og også mange, der godt kunne se forskellen på en akryl farvet overflade, og så den ægtemper, som jeg bruger i mange af mine værker. Nå, men I kan nå det til næste år. Hej hej.